op på taget, hvis du så går lidt længere hen. Men nu er der en trappe nede igen. Jeg kunne se den. Ja, dernede. Hvor er du henne? Der hvor du var før, der kunne jeg se dig. Du, ja, du skal længere ned. Der, hvis du... Jeg kunne lige se dig gå ned ad trappen. Ja. Hvor er du henne? Kan du se mig her? Ja, der er du. Ja. Og du... For helvede, Bob. Au. Nej. Hvad så, Bob? Jeg slog lige røven lidt. Men... Klarer du den? Ja, det er helt sikkert på. Oh. Nej. Tak fordi du kører. Jeg skal lige... Jo, selvfølgelig. Jeg skal lige se, om jeg har min egen bøde. Har du hende standby, hvis vi kommer til skade? Jeg ringer lige til hende hurtigt. Der kommer aldrig noget godt ud af, når vi to laver et eller andet. Nej, det gør det ikke. Hey, Laura? Hvordan har du? Hvad? Nej. Nej, det er løgn det her. Hvad nu? Vi gik op på taget. Inden ved biografen, og så faldt du ned fra taget. Er du okay? Baby? Altså, jeg ved det ikke, altså. Nej. Jeg ligger her helt alene, mand. Hvor fanden er du? Jamen, oh, fuck. Barbara, han kom, jeg ringede til Barbara, han kom og hentede dig, tog dig ned på hospitalet. Men jeg kan ikke komme ned herfra, og Barbara, han fik den sindssygt gode idé, at hvis det var, at han nu købte faldskærm, og så tog samme vej, så kunne han give mig en faldskærm, og så kunne vi sammen springe ned. Ja. Men nu er han lige hoppet, og han kan ikke nå at udløse faldskærm, så nu ligger han... Okay, inden du gør noget, så sender du mig en GPS. Ja, det gør jeg. Men pas nu på dig selv, du skal... Du faldt rimelig langt. Ja, men... jeg gider ikke have, at du dør, vel? Nej. Og heller ikke Barbara, for den sags skyld. Jamen, han ligger ned på jorden nu. Jeg sender en GPS. Jamen, for helvede. For helvede. Så skriver jeg til mekanikere. Hej, en kran. Jeg har brug for assistance. Hallo? Ja, goddag. Goddag. Kalle, ved du hvor Shaik... Nej, ved du hvor... Hvad hedder det? Baba han er? Ja, han ligger herhenne. Det er en lang historie. Skynd dig, kommer ind. Jeg sender en GPS. Der er vi. Okay. Ja, det er altså ikke læge. Men, nej, ja. men jeg kan ikke komme ned herfra, og Baba han er sprunget ned, og han ligger ned på jorden. Ja, sin GPS. Ja, det gør jeg. Hey. Åh nej. Hvis jeg kunne komme derop, helt op på toppen, så kunne det være, at jeg kunne nå at udløse faldskærmen. Men jeg kan jo ikke komme derop fra helvede. Her. Det kan jeg sgu heller ikke. Åh, der er nogen, der kommer nu. Det er Laura. Hallo? Jeg kan se jer dernede. Hvor er du henne? Jeg er lige der, hvor Bobber han er. Altså bare op. Måske hvis du kigger op, du kan se mig. Nej. Kan du ikke det? Hvordan kommer jeg ned herfra? Jeg tror ikke, du kan gøre så meget andet, end bare at prøve. Okay, jeg prøver så. Ja, følge instruktionerne på, hvordan du lige gør den klar og så videre. Ja. Du skal udløse den. Hvad for en? Faldskærmen. Nå. Ja, selvfølgelig. Ja, det er sgu da det, jeg snakkede om. Ja, selvfølgelig. Og du må faktisk godt lige skynde dig, fordi jeg har faktisk pisse fucking ondt. Jeg kommer ned til dig. Fuck. Men er den ikke på? Parachute, klargør. Nej, det var den så ikke. Holy shit. Skip up. Og skal jeg tage chancen? Skal jeg gøre det? Springer lige ud i døden, det gør jeg. Ja. Nej, baby. Shit! Det gør vi aldrig igen. Nej, ingen tag. Nej. Shit! Ja. Mit knæ. Min ryg. Kom. Min jeg kører dig.
sagde, du skulle huske at trække faldskærmen. Ja, men det var det samme, der ikke langt nok, eller højt nok ned. Hvordan har du det? Ja, jeg har det faktisk af helvedes til, men jeg vil ligesom... Hvordan vil du have det med, hvis jeg nu... Hold lige kæft din lorteradio, når jeg snakker. Men jeg vil fandme hellere have, at du har det godt, end at jeg bare ligger deroppe og tænker på, hvad fanden der skal ske. Hvor er du sød. Fuck, man. Det var noget... Det er det værste syn, jeg nogensinde har set, da du faldt ned. Jeg ringte til Bobber med det samme. Krydsede fingre for, at han tog telefonen. Det var ellers en god idé, det han havde med faldskærmen. Ja. Jeg prøvede at se, om jeg kunne nå at gribe dig, men... Ja. Det kunne jeg sgu ikke. Det er noget lort. Det er noget pislort. Nå. Baby. Ah, shit. Men det er lige meget, om bare du er okay, nogenlunde okay nu. Altså... Alt ser ud, som det skal være. Ja. Du besvimede fuldstændig. Jeg kan heller ikke huske en skid. Du ramte muren med siden af. Det lyder kraftedme vildt. Det forklarer nok også lige lidt dine beskeder. Ja. Men jeg er lettet over, at du er okay. Okay. Jamen, ja, er du overlevet? Hvis man kan sige det sådan. Ja, det gjorde nok pænt nær så falde ned derfra. Men jeg er glad for, at du er okay. Som du siger. Kæft, det ville lederne af med at være sur røv, hvis det skulle slutte nu, det her. Ja, det er lige startet. Ja, vores lille eventyr. Ja, da du havde faldet ned, og Barbara han havde hentet dig, og ventetiden der. Hold kæft, mand. Det var derfor, jeg skrev til dig så meget. Og moren, ja. Der var der hen, de skide på mig og bed efter mig. Nej. Jamen, jeg er ked af, at jeg ikke lige svarede så hurtigt, men jeg vågnede lige pludselig op her, jo. Nej, da, du skal ikke være ked af det over noget. Jamen, du var jo bange. Ja, for at der var sket dig noget. Ja, men det er jo heller ikke sjovt. Det er så typisk mig. Jamen, du snublede. Ja, men jeg er fucking altid så klodset, mand. Nej, det er du ikke. Jo. Bobber. Bobber. Var det dig, jeg var ved at falde ned på taget sammen med? Ja, du hoppede lige for mig. Jeg ligger lige her. Hvad fanden der? Hej, Jack. Er du okay, Bobber? Jeg husker ikke en skid. Hvad der er sket? Jeg kan godt huske det, fordi at... ja. Du kom så hurtigt, du kunne have reddet Laura. Ja. Fordi jeg ringede til dig. Hun var snublet ned fra taget. Ja. Og så fik du den gode idé, at du kunne komme og hjælpe mig, og så tage faldskærm med. Men så hoppede du lige før mig. Ja. Og du kunne ikke nå at udløse den, som man siger. Ja, det plejer altså ikke at være et problem, men okay. Og så lå du bare der nede på jorden. Hvordan kom du så ned? Jamen, altså, jeg snakkede med Laura. Ja. Og så sagde hun, at hun kom derop, og så ringede Kalle. Ja. Ja, og så kom han og stod op, og så hentede han dig, og så tog jeg chancen og bare sprang ud i det. Men jeg fik ikke faldskærm på, så jeg landte lige ned på ryggen. Ja, det kan jeg da godt se, den er hele brækket. Ja, men jeg kunne da selv kravle hen i bilen. Okay, hvorfor blev jeg så slemt til rigtigt? Det var nok fordi, du faldt ned fra taget først, på vej ned til mig. Gjorde jeg? Ja, det gjorde du. Hvordan kan man falde ned og tage to gange? Er jeg komplet idiot, eller hvad? Altså, tag nummer et faldt du ned af første gang. Nej, men det er altså uheldigt. Men jeg er fandme glad for, at du reddede os. Ja, altid, Jack. Jeg kan bare huske, at jeg var i min lejlighed, og så husker jeg, at Kalle han kom slæbende med mig. Men jeg skulle da ind. Han skulle til at voldtage mig. Kom på værkstedet. Men man skal altid være der for ens venner, Jack. Ja. Jeg troede, du havde krydset mig af listen. Nej, aldrig. Okay. Og jeg tror fandme, at mit røghul der røget hele dag. Du landte også hårdt. Jeg kunne høre det hele derop. Ja. Det sagde. Det kalder han sig, at han kunne høre det hele vejen igennem radioen. Er du okay, Laura? Det var sgu ikke lige sådan der, det skulle ende. Hvad skulle ende? Ja, med at jeg falder ned. Nå, jamen, velkommen i klubben. Jeg så åbenbart, at idioten falder ned to gange. Ja. Ja, den der altid falder. Ja. Men det er fordi, jeg er så klodset. Det er typisk. Jo, men Jack siger, at jeg fik en genial idé med en faldskærm. Det var virkelig genialt, hvis det havde virket. Ja, og så var jeg nødt til at køre ned til Jack. Total half for... Hvad kan man kalde det? Total smadret, og jeg ved ikke hvad. Jeg følte fandme, at der var en eller anden, der havde stået med sådan en kæmpe hammer og lige slået mig i smasken med den. Der skete ikke noget med barnet, vel? Jeg er ikke gravid. Er du sikker? Ja. Nej, det er sandt.
Hvorfor er det, du tror, jeg er gravid? Shaikke, hun er gravid. Nej, ikke ved jeg, hvad jeg ved af. Og man kan måske ikke blive gravid af det hul, du bruger. Det må jeg ikke. Hvad? Jeg siger, det må jeg ikke. Det er ensrettet. Jeg kan godt forstå det. Det må gøre nulund, eller? Ja. Yeah. Okay, forstår ikke, hvordan franskeren kan gøre det. Prøv lige, Shaikke. Ja? Hvis jeg må proppe noget op i røven på dig, så kan vi godt aftale det. Det vil jeg helst ikke have. Og det skal være 3 gange større end... Men hvad så med de 3-4 gange, du har proppet en lommelygt op i anus på mig? Jamen, dem ser vi bare lige bort fra. Hvad? Ubehageligt. Kalle, du kan slet ikke tåle at høre det der. Arh, de er syge. Nogen skal jo være det. Det er parret Guldurk. Hvem fanden siger, at jeg skal hedde Guldurk? Det har jeg lige sagt. Sæt den. Hvad med den lille, kan den hedde Baba? Jeg prøvede bare at lave sådan noget James Bond, når jeg ved ikke. Baba Junior. Baba Junior. Det kan jeg godt kalde den. Når den lille skal have mad, så skal jeg sige, skal jeg bare have Baba. Ej, lad være. Ej, du må ikke få lov til at grine, Shaikke. Hold op. Og følge ordentligt. Kalle, skal vi rulle Shaikke ud på sygesengen? Hvad fanden gør du det? Jeg ved ikke. Så skal vi sætte ild til den. Så går man op. Shaikke, må jeg spørge om noget? Ja. Hvorfor har jeg et fodaftryk i ryggen? Sparkede du mig ud over den kant, eller hvad? Nej, det kan jeg godt forklare. Da vi hentede dig, så kørte jeg bag ved Kalle, og så var det meningen, jeg ville samle dig op. Men ja, altså jeg kom til at træ... Tror du på mig igen? Ja. Er det takken? Undskyld. Det var ikke meningen, okay, men det var fordi, han prøvede at samle dig op, og det ville... Altså, det gik bare ikke så godt, og så endte det bare med at trådt oven i dig, og ja. Det... Ja, hvorfor giver du ikke ham skylden, måske? Jamen, jeg tror, det vores venskab, altså... det har du virkelig sat på prøve i dag. Du har kørt mig ned, slået mig. Du løb ud foran. Kald mig tyk. Nej! Du har også kaldt mig tyk. Og jeg har spurgt, om du var gravid. Det er absolut ikke det samme. Jo, det er det altså. Det er altså en fornærmelse. Nej. Når man ikke er det. Jo. Nej. Jo. Nej, det er slet ikke diskuteret, når vi begge to godt ved, at jeg har ret. Vil du være barber? Nej. Kom, det er så det er grænsen. Jeg overvejer faktisk at binde dine sko sammen. Så snakker jeg aldrig til dig igen. Holy shit. Så... Ja. Fy. Hørte du det? Hørte du, hvad jeg sagde? Ja, hvad? Hvis du binder mine sko sammen, så snakker jeg aldrig til dig igen. Nå. Altså, ja. Det gør man bare ikke mod sine venner og sådan noget. Og helt ærligt, vi er bedste venner. Du fik lov til at følge mig op. Ja. Til Shaikke. Til vores bryllup. Helt ærligt. Men det var det ikke ens betydende med, at jeg så bag... Og så er du så utaknemmelig. Jeg er ikke utaknemmelig, det er dig, du kører mig ned. Helt. Du gik ud foran. Nej, to gange. Ved du hvad, Baba, jeg gider ikke... Nej, Jeremy, jeg gider ikke høre på det. Nej. Jeg har to nye hofter, to nye knæskaller. Og en amputeret. Og en amputeret ham. Det næste, I går, det bliver en af dine klunker. Nej. Jo. Det kommer ikke til at ske. Så kan du... Så kan du lige en Shaikke. Ja, så vælter man sådan lidt til den ene side. Hvad, har du engang nogle sokker på, Shaikke? Hvorfor du ikke tog det hele vejen op? Det har jeg sgu da. Nej, Kalle, prøv at se hans ene fod. Nå, det er modersmærk. Har de ikke haft maling nok til hele figuren, eller hvad? Det er modersmærk. Modersmærke? Ja. Ja, ligner grim hud. Okay. Hvad? Ja. Prøv at se hans modersmærke. Papa, nu holder du fandme. Du er så ond. Ja, det tror jeg da helvede. Jeg har lige prøvet at redde jer begge to, og så er jeg blevet trådt på igen. Kørt over. Ja, men ved du hvad, det var en fejl, Barbara. Det er jeg sgu ked af. Men jeg kan sgu ikke gøre så meget. Sket er sket. Ligesom at du valgte at plante dig selv op på kølerhjelm med min bil, altså. Sgu heller ikke i orden. Barbara, vi gør alle sammen noget nogle gange, som det er, vi fortryder. Kom, Kalle, vi må videre. Jeg tager lige min stok, okay. Kalle. Shaikke, har du en bøtte olie til mine hofter? Nej, jeg har kun en lille tube, det der, du har givet mig. Vaseline? Nej, det der, du selv har blandet. Nej, det skal jeg sgu da på, der får ikke for sat. Det er til mine hofter faldet, jeg dør sgu da af blodforgiftning. Oj. Og det siger du, jeg skal putte i maden? Ja, det, hvis det er til Laura, så skal den bare have hele bøtten. Kom, Kalle. Vi snakker ikke sammen mere, Barbara. Åh, jeg kan ikke høre, hvad du siger. Din bil har ramt mit høreapparat. Du har en ølvorm. Du er gravid. Jeg troede ikke, du kunne høre, hvad jeg sagde. Hvad? Kom, Kalle, vi går. Nej.
Jeg finder mig ikke i det her. Oh.